En dag, hvor jeg konstaterede, at jeg har en mislyd på mit hjerte. Min klap er hullet som en si. Den er fuldstændig ubrugelig. Jeg spørger selvfølgelig ind til, hvornår skal jeg på Brixen? Hvor jeg så fik svaret, at det kan du ikke få noget at vide om. De kan ikke sige, at det skal være inden for en uge, eller det skal være inden for et halvt år. Men det sjove er, at jeg får aldrig et svar. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver det simpelthen for meget det gode. Jeg googler Privathospitalet Varde. Det dukker op 45 minutter efter, at jeg havde sendt min journal til Varde. Der var det sgu, undskyld mig, direktøren, der ringede og sagde, prøv at høre en gang, vi læger har kigget på din journal, og vi har fundet ud af, at du skal opereres. Vi har faktisk tid til dig. De ved sgu godt, hvor meget man tænker over alt muligt. Hvis jeg skrev en mail, så havde jeg svaret maks en halv time efter. Jeg har skrevet rigtig mange mails, og det er nogle fantastiske mennesker derovre. Jeg får min krise, da jeg ligger på Brixen. Der kommer Ejgil ind. Han var i stand til at grundlæggende få talt mig ned og sørge for, at jeg kunne komme ind på den operationsstue. Jeg tror slet ikke, han forstår, hvor vigtigt det var, det han gjorde der. I overmorgen, så er det præcis 2 måneder siden, at jeg blev opereret. Og jeg henter børnene, og jeg laver mad, og jeg handler, og jeg cykler. Og har i øvrigt været delvist på arbejde i de sidste 3 uger. Hvis ikke jeg havde været proaktiv, så ville jeg formodentlig stadigvæk sidde en dag i dag og være uopereret.